Men hvordan minder man ned på 4 mål? Hvad er forskellen på jer og KF Kolding i dag? Ja, jeg synes, det er to perioder i kampen. Jeg er meget utilfreds med de første cirka 10-12 minutter. Jeg synes, vi spiller ikke godt nok i angreb. Vi spiller ikke som hold der, eller ja, og vi er ikke hurtigt nok tilbage også. Det er to ting. Altså, vi spiller ikke godt nok i angreb, og vi løber ikke hurtigt nok tilbage, så det får skabt. Kommer foran hurtigt med 4 mål. Og det er jo forskellen mellem holdene, hvis man tager hele kampen ud. Og så synes jeg også, at vi startede dårligt i anden halvleg. Der lavede vi alt for mange tekniske fejl i en periode, men så kommer vi ind i kampen igen. Så det er de to perioder, som har gjort det, at vi ikke får mere ud af kampen. Hvordan er det? I har spillet godt i sidste tiden, så sætter man jo et faldende niveau i dag, selv i forsvaret. Ja, det var jo anderledes kamp. Det var jo meget 7-6 spil, og vi fik ikke styre på det med i starten, men vi spillede jo også 7-6 og gjorde det godt, så det var næsten hver gang scorede vi, og de scorede. Men problemet for os, at de havde jo de kommet foran med 4 mål eller 5 mål delvis, og det var det, som vi skulle hente så hele kampen, og så landede vi i det, at det kan vi jo så ikke. Men jeg synes, forsvaret blev jo bedre i de sidste 15 minutter i kampen, synes jeg. Ja, det er min sådan fornemmelse nu. Men vi laver for mange tekniske fejl delvis, og vi brænder for meget fra gode chancer til at vinde den her kamp. Men det er særligt de her to, de starten af første halvleg og de første 10-12 minutter, som koster os måske muligheden at vinde i den. I en længere periode, der har I holdt ned under 30 mål i dag, I scorer Kolding 35 mål. Ja, det er jo lidt. Ja, det hænger sammen med, at begge hold scorer meget. Det er korte angreb, så det er mange angreb i kampen. De spiller rigtig godt 7-6. Det gjorde vi jo næsten hele tiden også. Vi også, ja, fik ikke måske alle de redninger, som vi ønskede efter i kampen, så det var svært. En kamp, der betyder meget for klubben og byen og fansene med det lokale opgør. Hvad betyder så at tabe sådan et? Vi er rigtig kære af det, fordi det var jo planen at få mere ud af det her. Så man, vi spillede ikke godt nok, og det må vi acceptere nu. Og det var fortjent, at de vandt i den.